Velkommen til Børnehuset Nord. Jeg hedder Ole og er leder. Med denne film vil vi vise jer vores institution, som både indeholder en vuggestue og en børnehave. Her starter barnets dag i vuggestuen. Når jeg afleverer Selina om morgenen, så får vi snakket lidt om, hvad dagen skal gå, og hvem der henter, og så hygger vi lidt. Vi har altid kvarter før. Det er rart for både børn og forældre, når der er god tid til at sige farvel og vinke. Hver formiddag samles vi rundt om bordet til frugt og brød. Er det nogen, der ved, hvad det er for noget? En blomme, ja, det var rigtigt. Skal du også have banan? Og æble. Når vi har spist, hygger vi os med at synge sange. Vi tæller til 3. Er I klar? 1, 2, 3. Godmorgen alle sammen. Selina er meget glad for musik, og hun sidder faktisk og synger derhjemme hver gang, når vi skal til at spise, og når hun er færdig, så er alle de sange, de har sunget i vuggestuen, dem sidder hun og synger derhjemme. Og jeg kan mærke, at det motiverer hendes motorik også. Mens bager de nysseliste kager, medens røgen stiger op af sådan her. Kom, klaver. Det at komme afsted på tur er noget, vi prioriterer højt. Det er en stor oplevelse for børnene at se noget nyt. Det blev højt op. Det er trygt og hyggeligt for børnene at blive puslet, og det styrker den tætte relation mellem barn og voksen. Op med numsen. Op med numsen. Op med numsen. Hjælp med at køre ned igen så. Så trykker vi herover. Ej, hvor dygtigt. Det er altid en succes, når vi tager malergradet frem. Børnene elsker at få de mange farver på penslen, og de koncentrerer sig dybt om det, de laver. Ved frokosttid hjælper børnene til med at få maden på bordet. Og de øver sig i den svære kunst, det er at spise selv. Frokosten er et samlingspunkt, der er vigtigt og godt for fællesskabet. Midt på dagen trænger børnene til en lur, og så er det rigtig hyggeligt at blive puttet, når man skal ud og sove. Pædagogen har vist mig, at børnene skal sove udenfor, ikke? Jeg synes, det var mærkeligt, for det gør vi ikke. Men her, de sover længe, og de slapper af rigtig godt. Nu jeg tænker sådan, men ikke i starten. Fordi jeg kan sige, at deres øjne, de passer meget godt min søn. Vi læser tit for børnene. Det er spændende at høre en god historie, og det er med til at udvikle barnets sprog. Det er meget svært at få børn her i Danmark. Men vi vil meget gerne, at han skal lære bedst dansk. I alt det, vi gør i vores rutiner og aktiviteter, tager vi udgangspunkt i vores pædagogiske læreplaner. Skal du prøve igen, Jonas? Ej, så kom det mange. Hun har fået meget pænt sprog af at starte i vuggestuen. Det må jeg nok sige, det har hun. Hun har utrolig mange ord. Tak. Også dig. Skål. Vi bruger vores dejlige legeplads rigtig meget. Her er der masser af plads til rutsjeture, sandkasseleg, scootere og cykler. Det har
rigtig god legeplads. Og det har masser af frugttræer, og de kan selv plukke. Også vuggestuen, jeg synes, de siger ren og pæn ud. Det er meget vigtigt for mig. Her slutter barnets dag i vuggestuen. Det har været en spændende og lærerig dag, og så er det dejligt at blive hentet af far eller mor. Jeg er ude og hjælpe med at blande blomster ud. Skal du også op og se? Det er meget godt, de hjælper os, hvis jeg forstår ikke nogen ting. De skriver oplægstavlen, der er et eller andet. Jeg kan spørge personalet, og de hjælper mig. Det forklarer en gang til. De er utrolig gode til at tage imod forældre, også som ny par. De er gode til at være opmærksom på, når der er noget med børnene. Det synes jeg, de er gode til at følge med i. Han har lært mange ting herover. Han er meget, meget glad. Jeg har en dejlig klasse. Ja, synes jeg. I Børnehuset Nord vægter vi det gode børneliv og et rigtig godt forældresamarbejde.